arbejder vi med møbel, indretningsdesign, arkitektur og produktdesign. I det hele taget er det jo en lille smule atypisk, at man som møbeldesigner designer briller lige pludselig. For os var det en super sjov udfordring at kaste os ud i. Tanken bag det var egentlig at tage den tilgang, vi normalt har til møbeldesign, og implementere den samme tilgang til brilledesign. Så inspirationen var faktisk de detaljer, vi normalvis arbejder med i vores møbler. Det er en skarp kurve, der ligesom møder en blød form og definerer den overordnede form på brillen. Designer briller, så er det ekstremt vigtigt, at de har 100% den rigtige størrelse. Men når det er noget, du har på din krop, og specielt på dit ansigt, så er det virkelig vigtigt, at det hele det er fuldstændig sådan præcist.